det er altså ikke... Så skal du bare. Jamen... Hvordan går det med karriere? Ja, hvordan har hun det? Okay, så bare giv mig det. Birgitte, hvad laver du her? Bare drop det. Stik mig selvkrav. Nå, det er det. Ja, du fik 0,2 på de sidste stik. Det går altså ikke. Du skal tage det sammen. Ja, okay. Værsgo. Der mangler 100 kroner her. 75 per gram nu. Ej, stik mig nu bare lige for penge. Prisen er steget med 75 per gram nu. Det er altså selv under om det her. Hallo? Hør du overhovedet efter? Ja, undskyld. Den her opførsel er simpelthen uacceptabel. Altså, Karl, vi ved, du har haft det svært på det sidste. Og altså, var du alene om det her? Undskyld, hvad? Altså, var der nogen, der pressede dig til at gøre det her? Altså, ja... Altså, du sidder lige nu med en bortvisning og ser fra til... To min lille søster. Undskyld mig. Det er Kaja. De to min lille søster Kaja. Har du fået penge fra Karl nu? Nej, jeg tror du har styr på det. Hvad fanden der bare ikke af? Det har han kraftedeme ikke gjort. Se, han giver endda Allan hånden. Den lille Sådan! Kom, vi løber! Hvor blev han af? Han kan ikke bare slikke af for konsekvent. No? Vi behøver ikke at fange ham. Nej, det er du jo ret i.